Vi er jo en gruppe, som har tre hoteller her i København og Bella Centeret. Og vi har både gæster fra indland og udland, så vi har også brug for at være til stede i Jylland og få nogle jyske gæster til at besøge hovedstaden. Og vi vil rigtig gerne lege med AGF. Vi har sådan et dejligt værdifællesskab omkring bæredygtighed og social ansvarlighed. Og da jeg havde haft den første snak med AGF, så var jeg slet ikke i tvivl om, at vi skulle være partner. Der er rigtig meget at udvikle sammen inden for bæredygtighed, og jeg er sikker på, at vi kan drive det her både på forretning, men også på, hvordan vi bliver dygtigere til at inspirere hinanden inden for bæredygtighed. Vi har brug for et hotel i København, og så synes jeg, at det er rigtig dejligt, at når spillerne er i København, så kan de bo på Danmarks førende hotel inden for bæredygtighed. Vi er jo på Crowne Plaza, som er et af verdens førende hoteller inden for bæredygtighed. Og det er både bygget bæredygtigt, det vil sige sådan beklædt med solceller. Varme og kulde styrer vi fra et anlæg, der ligger nede under jorden. Så der er sådan nogle helt fundamentale greb, vi har gjort ved det her hotel. Men så er det også alt inden for vores food and beverage. Alle vores fødevarer er tænkt i en bæredygtig sammenhæng. Og det samme gælder vores food waste, som vi har en masse initiativer omkring. Det handler også om, hvad man kan lade sig inspirere af. Og så er det jo helt vildt godt at se, at her er et hotel, som faktisk både i byggeriet af hotellet og i driften af hotellet arbejder med bæredygtighed. Og der tænker jeg også, at der er nogle klare inspirationsmuligheder i forhold til det kommende nye stadion i Aarhus, hvor vi både skal kigge på netop byggeriet og driften med et bæredygtigt stadion. Vi synes jo selv, at vi skal bidrage til bæredygtighed og til social ansvarlighed, og vi er ret sikre på, at det vil vores gæster også gerne. Og derfor så gælder det både om at tage de sådan tunge beslutninger, men også at blive ved med at udvikle sig. Og jeg er sikker på, at når vi gør det sammen med jer for eksempel, så kan vi få nogle nye og inspirerende idéer til, hvordan vi gør det fremover og blive ved med at udvikle os.